Ej, tøl. Hvad skal du gå? Skal vi med? Nu har jeg ryddet op. Så du har snart tørret helt gulvet, Tulle. Torskid. Jeg ved, hvor de godt kan lide klor. Nå, Tulle, du er lille provokeret. Og så bare burde du burde. Vi kender jo, hvordan hende er, skal jeg. Hvad er det, Tulle? Er det dejligt? Fluffy. Ja, der er lidt mere derhen. Der er lidt vådt der. Ja. Og så skal vi slikke her. Ej, Tulle. Hun tørrer gulvet. Det var sjovt. Hun er tørret af det. Tak, Tulle.